lytter til Eventyrkompasset. En snevejrsdag. Sneen væltede ned, og alfen Erling havde travlt med at rydde havestien for sne. Han havde inviteret sine venner på te og ville gerne undgå, at de faldt på halen, når de gik hen ad stien. Men Erling var en meget lille alf, og der var rigtig meget sne. Da han endelig var nået til enden af stien, havde sneen dækket stien til bag ham. Jeg får aldrig ryddet stien, inden mine gæster kommer, Sukkede Erling. Den falder hurtigere, end jeg kan nå at feje det væk. I det samme hørte Erling en velkendt stemme. Hej, har du brug for hjælp? Det var snemanden Simon, der var mødt tidligt op til teselskabet. Erling var henrygt. Og så ryddede de sne, mens de sang og hyggede sig. Og de blev færdige, netop som de andre gæster begyndte at komme, Tusind tak, Simon. sagde Erling, da de alle havde sat sig med en kop dejlig, varm chokolade. Det er jo ikke noget problem at rydde sne, når man har en ven som dig. Du har lyttet til Eventyrkompasset. Vi lyttes ved en anden gang.